Nu så vil jeg forklare, hvordan man laver opgave 8. Og det er 100 æg koster lige så mange kroner, som jeg kan få æg for 144 kroner. Og det koster altså et æg. Så det jeg kom frem til var, at 100 æg gange med x, som er prisen af et æg, det er lige med prisen. Så, og også at 144 divideret med x, som er et æg, det er lige med prisen. Så det vil så sige, at 100 gange x er lige med 144 divideret med x. Så for at lave ligningen, skal vi skifte x over på den anden side af ligtegnet, så det bliver til 100x i anden lige med 144. Efter det, så får vi 100 væk divideret med 100 på begge sider af ligtegnet. Så får vi x lige med 144, som vi så sætter i kvadratroden, som så bliver kvadratroden af x er lige med kvadratroden af 1,44, som så giver x er lige med 1,5. Og et æg, det gør så 1,2 kroner. Og så vil jeg også forklare opgave 10, som er